Ah ja, okay. Det synes jeg faktisk, hvis jeg selv lige skulle sige det, var rimelig sejt. Jeg er jo ude og hente gearkasse i dag hjem fra Gearkasse Doktor. Det er et andet afsnit, som der kommer lige om lidt. Men inden da, imellem det, så klemmer jeg lige det her ind, fordi jeg synes faktisk, det var lidt sej. De her billeder, som du ser lige nu, det er en montage af, at jeg gjorde stop på vej her fra Hjørring, hvor jeg hentede gearkassen og hjem til Aarhus. Jeg havde brug for lige at strække benene, og så tænkte jeg, jeg havde også fået nyt kaffegrej til min kaffekasse. Og jeg vil egentlig gerne, jeg lavede en YouTube Shorts af den her jetboil, og jeg har fået noget nyt grej til den der jetboil, og det vil jeg egentlig gerne lave en short video af. Så det har jeg gjort nu, og jeg formåede, prøv lige at høre, timingen er fantastisk i det her. Jeg formåede at filme hele den her YouTube Shorts, samtidig med, at jeg nåede lige præcis at gøre det, inden kameraet løb tør på det andet batteri for strøm, og lige præcis samtidig med, at det begyndte at pisøse regn. Det synes jeg var mega sejt. Nu var det egentlig meningen, at jeg lige ville gå en tur, men nu pisøse regner det også her, så det kan godt være, at den tur ikke bliver så forfærdelig lang. Lige nu kan jeg i hvert fald lige søge ly her ved nogle træer, og så kan jeg lige nyde min kaffe. Det gode ved det er så også, at det her Osmo-kamera, det er så også ved at løbe tør for strøm nu. Og hellere finde bilen og lige komme min oplader på en eller anden måde. Mere ly. Vi har desværre lidt en bagkant i dag, fordi min far skal bruge sin bil. Jeg har fået lov til at låne hans bil op og hente den her gearkasse her. Så vi er nok nødt til at køre hjem. Der var ellers flere ting, jeg godt vil have nået i dag. Men hey, det må vi sgu da bare nå en anden gang. Er det ikke bare sådan, vi siger? Jeg tror altså, jeg forser det der regnvejr, og så får vi lige sat den her en lader. Fordi jeg har lige nogle ting, jeg godt lige vil vende med dig. Fuck. For helvede noget regnevejr. Microphones. Det var da ærgerligt, der lige kom en by midt i, at jeg lige ville ud og have nogle skridt sat ind på kontoen. Skridtkontoen, som vi kalder den. Skidt med det. Det kan heldigvis blive en anden gang. Klokken den er 1, og vi har stadigvæk lige et stykke vej hjem, så jeg må hellere komme hjem, som sagt. Jeg har en bagkant, eller det vil sige, min far har en bagkant, han skal bruge sin bil. Så vi må hellere sætte det ene ben foran det andet. Det jeg godt gad at tale med dig om, og endnu mere høre din mening om, eller dit take på, det er angående den her dokumentar, som har været vist, jeg mener den var i flere afsnit, som handler om det her sexisme, der er sket blandt kvindelige musikere. Forfærdeligt træls historie, men vi kommer nok ikke uden om, at den sidste Klamrian ikke er født endnu. Jeg skal ikke på nogen som helst måde gøre mig hverken til dommer eller ekspert om, hvordan der var ledes, men altså, jeg synes da i hvert fald, at det tegner et super billede om, at der her er noget at snakke om, og at der bliver gjort noget ved det, hvilket jeg synes er rigtig, rigtig fedt. Det jeg midlertid har grublet over, i hvert fald siden jeg læste artiklen i går aftes, der er jo alt det her, vi gør med Martin Brygmann. Og han er blevet taget i at være en grisebasse, og det er selvfølgelig noget værre møg. Og det gør jo naturligt, at han jo ligesom er kommet på skafottet nu. Og det er jo som det er, hvad skal man sige. Han, der er konsekvenser ved de handlinger, man gør, og nu mærker han konsekvenserne. Det, der undrer mig lidt, eller jeg synes, der i hvert fald er en lille bitte, det jeg grubler over, jeg ikke lige helt kan, jeg kan ikke finde, hvad skal man sige, linket, jeg kan ikke finde sammenhængen i det. Det er, at jeg så læste, at der kommer jo et afsnit med, jeg ved ikke, om det er blevet sendt, eller det har været sendt, jeg har i hvert fald set noget teaser for det, jeg har læst nogle artikler om det, at der er jo det her med, at der er nogen, der er blevet voldsomt
kaldt ud og forulæmpet verbalt af en person, der er med i det her The Antonelli Orchestra. Vedkommende skulle have sagt, åh, en lækker røv, og været totalt upassende over for dem. Under det her program, der har kørt på TV2, som hedder Toppen af Poppen, der spiller de, og vedkommende har åbenbart siddet i baggrunden og kommenteret på numser og alt muligt. Upassende, helt sikkert. Vi kan ikke andet blive enige. Det er så affødt, at Tessa, hende her sangeren, skulle have lavet en koncert sammen med dem her, The Antonelli Orchestra. Må jeg lige isoleret set sige, de spiller pisse godt. Jeg har været med til en fest, hvor de spillede op til det. Sindssygt dygtigt. Ja, det var en sidebemærkning. Hun har så sagt, nej, det vil jeg ikke. Jeg vil ikke spille med dem nu. Efter den her afsløring, jeg vil ikke spille med dem. Det tænkte jeg, valgte for alt nok. Hey, Tessa støtter op. Vi bakker op om hinanden i musikbranchen. Nok er nok. Jeg forstår. Så læste jeg en artikel om Malte Ebert. Eller Ebert. Malte Ebert. Gulddreng. Altså ham der var gulddreng, men som nu bare hedder sit normale navn. Malte Ebert. Jeg tror, det er Ebert. Han går så også ud og siger nu, jamen jeg skal også være med til den koncert, eller jeg skal også være en del af den koncert, og jeg melder også fra. Han bidrager så med lidt mere, fordi han var faktisk, han fortæller selv, han var med under optagelserne. Han var en del af programmet, det der Toppen af Poppen. Og der snakkede de også om i Toppen af Poppen, at det var upassende. Og se, det her, ja, der er noget, jeg ikke kan helt få til at hænge sammen. Fordi hvis han var med, og de andre deltagere i det, mænd som kvinder, ligesom godt kunne fornemme, at her var noget opførsel, som ikke er okay, og som er for meget. Hvorfor melder de så først ud nu, at de ikke vil være med til koncerten? Hvorfor tager det så lang tid? Jeg har spurgt om det her også på min Instagram, og der er allerede kommet nogle svar tilbage, og de bygger meget sådan ens på, det er sjovt nok kvinder, der svarer, men de bygger meget sådan ens på, at ja, men det er jo simpelthen, nu er der jo snak om det, og derfor så kan man stå sammen om det og bekæmpe det og sådan nogle ting. Og den køber jeg til dels, men jeg køber den ikke helt, fordi de stod jo også sammen før. De mennesker stod jo også sammen før, og jeg kan faktisk godt forstå, jeg kan faktisk godt sætte mig ind i, at hvis du er kvinde, eller bare som ene kvinde, eller måske en 2-3-4 kvinder, eller hvor mange det nu er, 10 kvinder, som ligesom har oplevet det her og følt det her ubehageligt, at så kan man godt føle sig alene, og derfor tør man ikke at gå ud med det, og man føler det lidt som om, at når man sådan siger, ej, nok er jeg sgu nok, det vil jeg ikke det her, at man sådan ligesom, at det ikke ligesom giver lyd, eller du for eksempel går til din chef, og han bare siger, nå ja, sådan er det, det skal du bare fejre under gulvtæppet. Og man lidt får følelsen af, at hvis jeg sladrer om det her, eller hvis jeg siger nej til det her, så udelukker jeg også mine egne chancer. Og det er jo det, der hele problematikken i alt det her. Det er jo, at det går ekstra meget ikke at være en gris, at være en gammel gris, hvis det er sådan, du også sidder og kan spille lidt på nogle tangenter, no pun intended, omkring noget, der har med at gøre med karriere og sådan nogle ting, fordi så er det jo endnu mere forfærdeligt. Men i det her tilfælde, som jeg kan forstå det, der var der allerede en bred enighed om, at det var sådan her. Og lurer mig, det er gætterier fra min side af, men lurer mig, om ikke at det sådan har været noget, der har kørt lidt på vandrørene i lang tid. Også fordi, at selvfølgelig har det jo været, som de forklarer det, så åbenlyst, som det jo har været. Men de har helt sikkert lurer mig, om ikke også, at det har været noget, som
man sådan har holdt lidt øje med i øjenkrogen, fordi at der har været lidt snakken og lidt visken og tisken i kroner omkring den her opførsel. Og som sagt igen, jeg kan fuldstændig godt forstå, at man har det sådan, at man tør ikke konfrontere, og du ved, og det bliver ved armestuesnak, og det bliver ved den her snakken i krogen, og lidt sådan, sådan er det også, og sådan nogle ting. Men igen, når de er det cast, som sidder der, det er det, som ham her, Malte Ebert, han udtaler. Jeg har jo som sagt, jeg har jo ikke været der. Men han udtaler, at det kunne de godt alle sammen se. Hvorfor melder de det så ikke ud der? Hvorfor skal det ske, efter dokumentaren er blevet vist? Hvorfor melder de det ikke ud, inden dokumentaren? Altså, mit resonemang er jo måske, at det er fordi... Jamen, er det på grund af hypen? Men den her hype, at der er nogen i et DR-program, som siger noget om nogen, de faktisk anonymiserer. Okay, jeg har lavet så meget fucking grin med det ord i gamle dage, at nu kan jeg ikke engang sige det. Anonymiserer, er det rigtigt? At nogle mennesker, som de endda anonymiserer i det her, den her udsendelse. Jamen jeg begriber det fandme ikke. Jeg kunne virkelig godt tænke mig at høre dit take på det. Hvad er grunden til, at de ikke havde gjort det med det samme? Hvorfor venter de? Og hvorfor er der ikke nogen journalister, der spørger dem om det her? Der står intet om det i artiklerne. Ikke at jeg skal, og det er sikkert, jeg har sikkert et eller andet fint ord, det er virkelig vigtigt for mig at understrege, der er ikke nogen underliggende agenda med at spørge om det her, eller noget med, at jeg tænker, men det er fordi, de vil bundefange, eller det er bare, hvad man kalder victim blaming, eller hvad, intet af det, jeg forstår det bare ikke, hvis det er så mange, som det er her, og det endda er mænd, som kan se, at nogle andre mænd gør det. Fordi jeg føler, at jeg går lidt i ring nu, men jeg vælger lige at gentage mig selv alligevel lige her en sidste gang, bare lige for at få pointen ind. Jeg kan godt forstå, hvis man kan føle sig helt alene, hvis man er ene kvinde, og der måske er mange, altså mænd, hvor jargonen er lidt anderledes. Og de ikke vil gøre noget ved det, fordi de også kammerater lidt over hinanden, at man så kan føle sig som Palle alene i verden. Men i det her tilfælde, hvor der er flere, som er enige om, at det her det er noget lort. Og det gælder i øvrigt både med Martin Brygmann, som jo selv har ligesom stukket hovedet ud af bussen, og så den her unavngiven person fra The Anson Alley Orchestra. Det virker jo til, at det har været en kendt, altså, at det har folk vidst. Det er det, jeg ikke forstår. Please, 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 skriv. Jeg kunne eddermame godt tænke mig at starte en debat om det. Og igen, som sagt, vi skal ikke, du ved, det er ikke for at sige, at nogen ikke, og det ene eller det andet. Det er ganske enkelt bare for at blive klogere. Jeg vil faktisk godt lige have lov til at blære mig en lille bitte smule, fordi da jeg købte den her skjorte her, ikke, der kunne jeg lige passe den. Altså, jeg synes ikke rigtigt, man opdager, hvad der lige er hent på det her halvandet år eller sådan noget, siden den her skjorte her, den blev købt. Men, det er lidt stor nu. Det er fedt. Kan jeg have det godt? Hej.
Thank you.